spørgsmål i Tyrkiet, der er ingen tvivl om. Og så har vi debat her i studiet. Velkommen til dig, Ünsal Turan, journalist, og du arbejder her i Danmark for Tyrkiets største dagblad, Hürriyet. Jeg håber, jeg udtaler det korrekt. Jo. Og så har vi dig, Serdal Benli, medlem af byrådet i Gladsaxe for SF. Du er af kurdisk oprindelse. Vi skal til at tale lidt om forholdene i Tyrkiet mellem kurder og tyrkere, men først er det jo nærliggende lige at runde den sag, der har været med Roj TV, den dom, der er faldet, og det, man i dag har valgt at anke dommen. Hvis vi starter med selve den dom, der er faldet over hos dig, Benli. Der er faldet en dom, de har fremmet PKK's interesser, men for alligevel lov at sende videre. Hvad mener du om det? Jeg synes, den dom fra starten har været besynderlig. Jeg synes samtidig også, at det er en sort dag. Det var en sort dag for ytringsfrihedens rammer i Danmark, at der faldt den dom. Jeg mener på alle mulige måder, at vores mål som demokratisk samfund skal ikke være at begrænse ytringsfriheden og gøre det nemmere at lukke tv-stationer eller i det hele taget medier. Målet må være at gøre det sværere og dermed i virkeligheden styrke ytringsfriheden. Så derfor er den her sag i virkeligheden også meget principielt i forhold til, hvad er det for et samfund, vi prøver at skabe, hvor vi er på vej hen af. Og jeg mener ikke, vi skal på vej hen i forhold til de bananrepublikker, som vi altid kritiserer for netop at knække ytringsfriheden. Og det kan jeg være bange for, at vi sådan rent principielt er ved at gøre nu vores politikerne har blandet sig i dommen. Hvad mener du? Jeg synes, dommen er meget korrekt, fordi hvis man snakker om almindelig tv-udsendelse, så kan man sige, at dommen er forkert. Men her snakker vi om terrorpropaganda, og det har Rushdie gjort det mange år. Jeg har selv set det mange udsendelser, hvor PKK-folk har optrædet på tv-stationen, og så opfordrede folk til, at unge mennesker til terror, ligesom de unge mennesker også i Danmark. Jeg synes, at dommen er med et stort bøde. Det er ikke nok. Man skal også lukke tv-stationen. Det er fordi, her snakker vi ikke om ytringsfrihed. Det drejer sig ikke om ytringsfrihed. Det drejer sig om terror og terrorpropaganda. Det er derfor, jeg synes, Danmark og dansk domstole skulle benytte terrorloven. Og terrorloven siger, at dem, der støtter terrororganisationer og laver propaganda til dem, det skal straffes. Og det skulle det også. Nu er der mange, der spekulerer i, hvorvidt det er et pres fra den tyrkiske regering, der har fået sat skub i sagen, og som så også har fået Villy Søvndal til at melde ud, at man skal have lukket det her hul i lovgivningen, der så gør, at kanalen kan sende videre. Det skal vi lige stå usagt hen, men i hvert fald i forhold til Tyrkiets rolle i sagen, at de nu lægger pres på Danmark. Hvad mener du om det? Jamen, men det er jo problemet helt fra starten. Det er jo derfor, jeg sagde, at det her er en besynderlig sag. Det er en politisk sag. Vores TV er et politisk element, en del af det kurdiske spørgsmål og den kurdiske konflikt. Netop derfor er det besynderligt, at sagen er endt der, hvor den er. Det vil sige, at der er blevet rejst tiltale i det hele taget. På pres fra Tyrkiet, på pres fra amerikanerne. Det har WikiLeaks-dokumenterne påvist, at det har fundet sted, da man forhandlede om NATO-formands generalsekretærposten. At der muligvis blev lovet en mulig lukning af Roj TV. Og det mener jeg sådan set er problematisk, at andre stater skal blande sig ind i danske anliggender, interne anliggender, og dermed også i virkeligheden true vores demokrati og vores demokratiske principper. Det er det, der for mig er det bekymrende, og det er det, der mig er for mig at se af glidebanen, også nu, hvor dommen er faldet, som den er. Jeg synes ikke, det er Tyrkiet presset af Danmark. Tyrkiet advarer sine allierede om terrorhændelser. Her er det en terrorpropaganda, der er drejet sig om, fordi anklageren har bevist overfor dommen, om Roj TV er ikke en almindelig tv-station. Roj TV er styret af terrororganisationen PKK og finansieres af terrororganisationen PKK. Det er derfor, at Tyrkiet advarer sine venner og allierede Danmark om hvad man skal gøres, og det vil Danmark også gøre, det der er et godt samarbejde om terror mellem Danmark og Tyrkiet. Det er indholdet af det, inde i den samarbejde, Tyrkiet siger til sine venner, om man skal gøre det, man skal. Serdal Benli, hvis vi lige retter blikket mod Tyrkiet og de forhold, der er dernede mellem tyrker og kurder, hvor meget har man så fra tyrkisk side, føler du, gjort i forhold til at imødekomme kurderne og forsamle befolkningen? Det der sådan set er sket, hvis vi blot ser på de sidste to år, det er rigtigt med AKP-regeringen, der vi kom til der i starten af år 2001, der skete der nogle reformer. Der var nogle tilpasningsreformer i forhold til hele EU-reformprocessen. Men hvis vi ser på fakta i dag,
Fakta i dag er, at man har indskrænket den legale politiske regler for kurdiske politikere. Der er over 4.000 kurdiske politikere, aktivister og menneskerettighedsforkæmpere, der i dag er fængslet. Senest i dag har man blandt andet fængslet fagforeningsfolk, der netop har talt til fordel for en demokratisk løsning på det her spørgsmål. Man har fængslet i dag af næstformanden for det pro-kurdiske parti, BNP, blev arresteret. Derudover er det fortsat forbudt i Tyrkiet, ulovligt at bruge kurdisk i undervisningssammenhæng og i politisk sammenhæng. Man kan ikke blive undervist i den tyrkiske folkeskole i kurdisk. Så samtidig med, at der er sket nogle reformer, så er udviklingen lige nu gået i stå i dag, at man simpelthen har indskrænket den legale politiske arena i en sådan grad, at der er over 4.000 mennesker, der er buret inde. Hvad mener du om det billede, der bliver tegnet? Ja, jeg er slet ikke enig med Serdar Bandi, fordi i Tyrkiet har man en fjernsynkanal, statslige fjernsynkanal, som sender kurdisk 24 timer i døgnet. Og så har man oprettet kurdisk afdelinger på universitetet. Man har også oprettet kurdisk undervisning, men der har ikke været nogen interesse. Ligesom vi ser det på Rushdie, vi ser den dag for en domstol har det ikke været mere end 160 mennesker. Hvis de kurderne havde det støttet deres sig, hvorfor har det ikke været flere tusinde kurder så der? Men jeg er slet ikke enig med Serdar. Det er rigtigt nok, der mangler noget, man skal lave i Tyrkiet om demokrati og ytringsfrihed. For eksempel om ytringsfrihed, ikke? Som han siger, at der er nogle fagforeningsfolk og journalister, der bliver anholdt. Men der er ikke så længe siden, til 2 dage siden, statsministeren og præsidenten har sagt, at det er forkert, der skulle ikke være sådan. Og jeg synes, det skal gå rigtig vej. Problemet er, apropos det her med den kan man sige, 24 timers fjernsynskanal på kurdisk, ja, den er statskontrolleret og censureret på alle mulige måder. For eksempel laver I et børneprogrammer. Og et af formålene med... Lige præcis. De må ikke lave børneprogrammer, fordi det netop vil være med til at skabe en bevidsthed hos kurdiske børn. Det kurderne i virkeligheden ønsker i Tyrkiet, det de kæmper for, det er en forfatningsmæssig status. Det vil sige, at de får sådan set grundlovssikret deres rettigheder og deres eksistens i det tyrkiske samfund. Sådan som det er i dag, står de sådan set ikke skrevet ind i den tyrkiske grundlov, det vil sige, at de eksisterer ikke. Derudover, den her fjernsynskanal er heller ikke grundlovssikret. Den er i virkeligheden, den har ikke hjemmel til at blive oprettet eller eksistere i virkeligheden. Så det er jo et politisk stunt. Ja, der er sket en fremskridt. Det er et fremskridt, at det overhovedet kan lade sig gøre. Men den er fortsat ikke legal og grundlovssikret. Det er det, der er problemstillingen. Men nu mener både EU og USA, at PKK er en terrororganisation. Tager vi udgangspunkt i det, så sender kanalen jo, den fremfører så en terrororganisations ytringer. Så skal man heller ikke have plads i Tyrkiet. Vi må diskutere terrorlisten. Vi må diskutere terrordefinitionerne. Fordi hvad er det, vi lægger til grund? Jeg mener, hele terrorlisten og den måde, man har opgjort det på, er fuldstændig ugennemsigtig. Hvem der kommer og hvem der stemples på som terrorister. Skal vi så også betragte de oprør i Libyen og modstandsbevægelsen i Danmark som terrorister? Det her er en modstandsbevægelse. Det er en oprørsbevægelse, som er et produkt af et politisk, kulturelt, socialt, historisk undertrykkelse af en nation og en befolkningsgruppe i det tyrkiske samfund. Det, de briller er vi nødt til at se på, og EU er også nødt til at gøre op med, skal vi definere modstandsbevægelser som værende terrorister, så længe de ikke er i vores interesse. Libyerne var i vores interesse, de var frihedskæmper, fordi de bekæmpede Gaddafi. Og denne diskussions centrale, principielle diskussion er vi også nødt til at tage i den her sammenhæng. PKK er slet ikke modstandsbevægelse. Hvis det havde været modstandsbevægelse, så ville det ikke dræbe deres egen folk. Og det gør det. De presser folk, og jeg har en bevis her, som vi kan vise på kameraerne. Den far, skal du nok dreje den rundt, hvis du kan se det. Den far har sendt sin søn til undervisning, til uddannelse, til en højskole i Hakkari. Men hans søn bliver bortført af PKK til bjergene. Og bliver militant, og nylig bliver dræbt i kampen. Så du kan se det, hans far sætter et tyrkisk flag, fordi hans far siger, der er ingen forskel mellem tyrkerne og kurderne i Tyrkiet. Vi ser heller ikke forskel. Det er derfor, der skal ikke være nogen forfatningssikkerhed eller noget som helst. Alle kurder er sikret med forfatning i Tyrkiet. Men hvad fortæller dig, at kurderne har lyst til at se på de statslige kurdiske kanaler? Selvfølgelig. Der er flere tusinder mennesker, siger tyrkiske statslige kurdiske kanaler, end de Rojdi vil.
Det er derfor, der er ikke nogen støttegrupper, som vi har nye oplevet, der også bliver dømt i byretten. Der var ikke mere end 150 mennesker. Hvor er det alle de tusinder mennesker i Danmark? Ja, hvor var de ansatte, Bente? Jeg synes, det er en meget mærkelig måde at gøre det her op på. Altså, når man rejser rundt i området, jeg har været dernede som observatør flere gange. Det er ikke det billede. Det er ikke hverken det billede af PKK, som Ytal prøver at tegne her, eller det billede af Ros TV, som Ytal prøver at tegne her, man møder, når man møder kurderne i Kurdistan, i de kurdiske områder. Apropos det der med at dræbe sin egen befolkning. Ros TV var den første tv-kanal, der viste massakren på 35 civile for cirka 10 dage siden, som tyrkiske militær begik. De tyrkiske medier var 12 timer efter ude og skrive om det her, fordi der de internationale nyhedsbyråer begyndte at skrive om det her. Jeg synes, vi er nødt til at få nuancerne med i forhold til hele den her problematik. Hvornår skal man begynde at snakke om terror, og hvem er terrorister, i hvis øjne? At den problematik og den nuance er vi nødt til at have med, når vi diskuterer det her spørgsmål. Vi skal snart rundt af, vi er næsten nødt til at svare på dig. Man, hvor kan I mødes hen? Man sagde, der siger 35 massakre, der er det ikke sket. Der har været en fejltagelse. Tyrkiske fly, militærfly, også har bombarderet det tyrkiske militærskibet, da Kyberen-krigen var det. Der har været en fejltagelse. Hvad laver de mennesker der på grænsen der, hvor man ikke er der? Kan jeg høre ultrakort, hvor kan I mødes hen? Vi kan mødes i forhold til ytringsfriheden. Det er rigtigt, ja, at ytringsfriheden er under pres i Tyrkiet værre end nogensinde. I dag er Tyrkiet verdens største fængsel for journalister. Der er 95 journalister buret ind ifølge det tyrkiske journalistforbund i dag. Det vil sige, at ytringsfriheden har det rigtig, rigtig, rigtig svært. Og det gælder ikke kun kurdiske journalister. Ja, kurdiske journalister har det sådan set også svært. To redaktører for avisen, altså Azadir Varat, har fået hver især omkring 130-166 års fængsel. Jeg tror, på ytringsfriheden kan vi jo sådan set godt mødes, fordi der er et kæmpe, kæmpe problem der. Jeg kan være enig med Sardar om det, men ikke i hele, på det kurdiske parlament og i tyrkiske parlament, siger alt, hvad de har lyst til det, de kan også godt ture tyrkiske stat. Ønsker Sardar Bendeli, tusind tak til jer begge to. Vi er nødt til at fortsætte. Tak.